Hej, jeg hedder Rebecca, og jeg skal fortælle jer en historie, som jeg selv synes er ret sjov. Jeg tror, jeg kom til at tænke på den dag, fordi det sner udenfor. Min far han så noget med først sne, da han var 25 år gammel. Han er født i et land, der hedder Indien, og da han var 25, så kom han her til Danmark, og så han sne for første gang. Og her mødte han min mor, som er dansker og helt lys og har blå øjne, og de blev helt vildt forelskede i hinanden. Så nu er de gift, og så fik de 5 børn, hvor jeg er en af dem. Og da jeg startede i skole, så tror jeg godt, at drengene fra min klasse kunne se, at jeg så lidt anderledes ud. Og jeg havde lidt brunere hud, end de havde. Så de kaldte mig brunkage og chokoladekage. Og det synes jeg var lidt sødt. Lige indtil, at Mikkel, den lyseste dreng i klassen, han skulle male mig. Og så maler han mig helt brun i ansigtet. Og så bliver jeg virkelig, virkelig ked af det. Og jeg begynder faktisk at græde. Og alle pigerne kommer hen og trøster mig og sådan lidt, altså virkelig sure på Mikkel, fordi han har malet mig brun. Og så kalder de på min lærer, og så kommer pigerne ned, og så skælder hun Mikkel ud. Og Mikkel han sidder bare der helt uskyldig, fordi han har jo bare malet mig sådan, som jeg så ud. Og det var ikke sjovt dengang, men jeg tror, det jeg synes, det er sjovt i dag, det er, at jeg var så bange for at være anderledes. Og jeg var så ked af, at jeg skældte mig ud. Men i dag, så synes jeg faktisk, det er ret sejt at være anderledes.